Hej alle sammen og velkommen til den her YouTube-video. Jeg er sådan set nybegynder, så jeg ved ikke lige, hvor mit kamera skal stå, for at I kan se noget. Nu håber jeg, I kan se noget. Fordi i dag, så skal vi prøve at få Spooky Base i stil af Brainrot. Der er nok mange af jer derude, der har den. Men nu prøver vi simpelthen. Så altså, vi lige hoppet ind på Public, for lige at prøve at se, om vi kan stile noget her. By the way, jeg er ny på video, så skynd jer lige ned og subscribe, hvis I ikke har gjort det efter den her video. Ja. Måske så skal vi lige hoppe ind på en anden server, så der ikke er nogen, der har noget der. Vi kan lige tjekke min ven her. Nej, han er på en anden private server. Ja. Så må vi prøve sådan her. Så vi gør den her, og så hold da op, der er en, der har meget her. Ej, ups. Ej, jeg skulle ikke have brugt den med dødsers head. Hvis jeg siger nogle af Brainrot lidt forkert, så må jeg undskylde, jeg er bare ikke så god til det her med Brainrot. Så skal vi lige prøve at hoppe der, så vi ikke kan stjæle den der. Og jeg bor stadig hjemme, så jeg er ikke sådan en, som bruger lidt Roblox og sådan noget. Jeg må ikke engang få en Roblox hele tiden. Ligesom alle andre YouTubere. Ej, han lige ved Han kunne da godt lige have blevet inde. Der er en med Spooky Base her. Hvad er det? 6, 7, 7, 7, 7, 7. Okay. Ej, hvorfor prøver jeg hele tiden med dusses head på den der, altså? Altså, er den der irriterende? Køb lidt ballerina til noget wavefuser. Og let's go. Jeg er ude på YouTube, så ja. Men jeg kommer i hvert fald lige om lidt. Jeg skal hit. Ja, jeg håber stadig, at I kan se. Ja. Så er det blevet tid til, at vi